flotte flamingo. Og den der, det er ibis. Ja, og de er røde, fordi de spiser... De spiser rejer. De er altså også meget fine. Jeg tror nok, at de giver det. Det er bare skidt. Jeg kender ikke. Er der også en æg? Wow, det er løgfugl! Wow, løgfugl! Det er løgfugl! Det er løgfugl, ja. Ibis, de er sit i Afrika og Egypten. Den er ikke stor, hva'? Den er altid. Den er god oppe i Grønland, hvor det er koldt. Det er for varmt for den nu. Er der en, der svømmer dernede i vand? Det tror jeg. Så hop dog i vand. It's so huge. Hvem har det for varmt? Åh, det er langt ud. Bare herhen. Og der er nogle sprudsede løver nu. Er der det? Ja, ja. Den var stor. De presser mig. Nu kan han jo bedre se, når han kommer ned på jorden. Åh, se ham. Han ser skidt, han spiser. Wow, sick! Mom!
Ja. Jeg har set nogen, der er mindre. Det. Hvor far? Kom med det. Ja. Det er fem pingviner. Er der fem pingviner? Ja, det er. Det er rigtigt, Sande. Ja, det skal. Nej, jeg set også derovre. Nej, der er også en der. To derovre. Der er syv. Helt derovre. Han har lavet. Helt deroppe derovre derinde. Ja. Otte. Prøv lige at komme her hen. Der er en masse derovre. Se, der er fuld der. Ja, man kan overhovedet ikke se det. Jo, der var en. Der var Søren. Der var to. Ja, så sagde jeg, at man ikke kan se nogen. Og der er også en derop. Der er også en derop til. Det er svært at sige. Der sidder også en derop. Ja. Den kan jeg der. Hvad er det for en? Det skal jeg ikke tage på sig. Eller er det den der? Det er der på toppen, tror jeg. Jeg ved ikke, lå. Altså, det er den der på toppen. Frederiksbergen. Eller den her. Ja. Er det den her? Måske. Nej, jeg tror, du har ret. Det er et bjerg. Jeg kan se det på livet, at den har en bjerg. Det er mange fugle. Det er mange fugle derovre. Ja, der er en stor en. Stor hvid en. Det ligner lidt sømmer, vi gør. Ja, det er okay. Det ligner lidt sømmer. Skal man det? Nora, du må ikke bare gå derind i det der. Rolig, rolig. Jamen, det må man ikke. Det er også et giraffbjerg. Ja. Er tabino? Nej, ja. Vent lidt. Jeg tager de små søde. Jeg sidder ikke lige dernede. Ja. Det er han ikke. Det var derhen.
med.